En lille hurtig video om, hvordan man bruger Google Drive. Under personaleintra kan man gå op i det, der hedder Google Apps. Herfra der har man noget, der hedder Google Mail, Google Drive, Kalender, Websites. Så prøv lige at tilgå Google Drive. Herfra kommer man så ud på en hjemmeside, hvor man kan oprette dokumenter, præsentation, regneark, formler og tegning. Hvor regneark er det samme som Excel, og dokumenter er det samme som Word. Præsentation af PowerPoint. Vi kan lige prøve at oprette et dokument her. Når man så lukker, så ligger det her ikke navngivet, og så gemmer den automatisk. Kan vi lige navngive det i ja. Lukker vi her, så hedder det VER, og det ligger her. Det betyder, at nu kan man skrive dokumenter online, hvilket også betyder, at man kan skrive på alle sine, altså det er ligegyldigt om man bruger en iPad eller en PC eller hvad man bruger. Man kan oprette dokumenter online og gemme, og ydermere så kan man også gemme filer som billeder og video. Ligesom jeg kan finde ud af det her. Upload filer. Så tager vi en fil fra skrivebordet her. Så jeg har noget spændende. Jeg har et billede her. Så uploader vi lige den. Så skriver den her uploader og afslutter. Så ligger den her. Så har vi simpelthen billedet liggende her på vores Google Drive online på nettet.